Fra Fredericia sender jeg de hjerteligste hilsner til alle jer, der i dag er samlet på Universitetet i Clermont-Ferrand, for at markere og festligholde navngivningen af den universitetsbygning, som i dag huser den studieretning, som Arlette Andersen gik på under den 2. verdenskrig. At Arlettes navn nu pryder den bygning, fylder os med inderlig glæde og taknemmelighed. Arlette er et meget kært og kendt menneske i Fredericia, der har arbejdet utrætteligt for udbredelsen af kendskabet til og viden om Holocaust. Hun har til mange tusind unge mennesker fortalt sin rædselsvækkende historie om tabet af frihed og om umenneskelige forhold under den 2. verdenskrig. I Fredericia har vi stiftet Arlette Andersens Frihedspris, som hvert år tildeles tre unge mennesker, der i skrift, på film eller på anden vis har beskæftiget sig med frihed som begreb og værdi. Vi ønsker at tage Arlettes vidensbyrd med os ind i fremtiden, så alle unge mennesker, der skal overtage og tage vare på vores frihed, vores demokrati, ved, at frihed er ikke en selvfølge. Det er med den største glæde, at vi i Fredericia ved, at der på universitetet hos jer nu findes et stærkt og markant vidensbyrd om Arlettes betydning og for oplysningen om en tid og en situation, der aldrig nogensinde må glemmes. Arlette er et lysende eksempel på den overlevelseskraft og det mod, der hver dag fornyer håbet om en bedre verden. I, der i dag er samlet til højtideligheden på universitetet, er vores venner i det håb. Merci.